det er jo så bakkensk, som det kan blive. Det er det jo. Altså, man kan jo, også når man står og spiller derinde, kan man høre lyden fra, fra rutsjebanerne. Ja, ja, det er klart. Nu er det tid til Baronen Backstage. Baronen Backstage. Baronen, det er mig, og I kan glæde jer til Baronen Backstage. Baronen Backstage. I dag får vi se af en spændende gæst. Glæd jer, for det bliver en fest. Velkommen til den anerkendte Bole Jørgensen. Jeg håber, I er spændte, for det er jeg. Wow. Yes. Bole, hvornår fandt du ud af, at du ville lave noget, som folk vil grine af? Ja, altså, da jeg lige blev færdig på teaterskolen, der troede jeg egentlig, det var tragedien, jeg holdt mest af. Jeg var rigtig god til at dø, og jeg døde i mange forestillinger, jeg var med i. Og så var jeg også på teateret, på Det Kongelige Teater, og derfor er jeg med i en forestilling, som egentlig er en tragedie om en dame, der ikke kan få den, hun elsker. Mm. Både fordi han er alt for ung, og det er bare et umage par. Så kan jeg bare huske en scene, hvor jeg troede, at Gud, det her det er det sørgeligste sted i forestillingen. Og så grinede folk. Og de griner selvfølgelig over det pinlige ved den lidt ældre kvinde, der er så forgabt i den yngre mand, og gør, hvad hun kan for at få fingre i ham. Og det er jo komisk. Det er jo komisk. Det er også tragisk, men det er tragikomisk. Ja. Og det holder jeg mest af ved komikken. Der skal helst være en hund begravet et sted. Okay. Der er gode numre med i Cirkusrevyen i år. Jeg synes, de er skarpe og fine. Ja. Ja. Hej Niels, mand. Hej Niels. Ja, ja, ja. Gør vi. Skal du have en is? Jeg skal have is. Ja. Ja, du skal have den is. Jeg skal have, det er vigtigt. Ja. Vi har den bedste ismand derovre. Ja. Virkelig, hvis I skal have en is bagefter. Tak derovre. Åh, oh, det giver. Ja, ja. Humor er for mig noget, men hvis man har en dårlig dag, og hvis man så bruger humoren, så kommer man sgu igennem dagen. Det er fuldstændig rigtigt. Ja. Jeg kan jo huske, jeg lå jo længe på hospitalet efter min ulykke der i 2014. Efter en optagelse? Ja, en optagelse på Far til Fire, hvor jeg blev kørt over af en traktor. Og så lå jeg i respirator, og så kom jeg ud af den. Og så, men jeg lå i lang tid brak. Altså, jeg kunne hverken det ene eller det andet. Jeg kunne ikke engang gå på toilettet selv. Så jeg blev hejst op, og så blev jeg kørt hen, og så ned over en spand. Et væggen, eller hvad det var. Men der fik jeg sådan en tanke, fordi hun havde sådan en fjernbetjening. Hun kunne køre mig i sådan en skinne. Nå ja. Og så tænkte jeg på, hvis sådan en fjernbetjening går amok, og jeg sådan en dame med bukserne nede, der kører rundt, og så lander ned på den spand der. Ja. Desværre kunne jeg ikke grine så meget, fordi jeg havde brækket alle ribben. Ja, det havde det Men jo. Sygeplejersken, da jeg fortalte hende om det der, den tanke, jeg havde haft med, så grinede hun altså. Og prøv en gang at se den fine varieté-scenografi, der er der. Ja. Er det ikke smukt? Jo, det er det. Og det er også rart, det er ikke de der klapstole. Fuldstændig. I de der ekstreme situationer, hvor vi er helt derude, hvor kraverne vender, men der er humor sådan en måde at vende tilbage til livet på. Det er sådan en dejlig livskraft. Ja. Altså man kan komme tilbage til, det er ikke afgrunden derude. Nej. Man vender tilbage til livet. Det er jo lavet lidt i de gamle brølende 20'er-stil. Okay. Altså fra 1920'erne. Ja. Og så er det spejlet op imod den her moderne, de 20'er, vi er havnet med nu. Ja. Ej, Bodil. Det er baronen, der har overrasket sig. Ja. Og den her overraskelse tror jeg, du bliver rigtig glad for. Ja. Fordi det er noget, som du selv har arbejdet lidt med. Du har jo kastet dig over Jørgen Ryg. Og hvad var det med Jørgen Ryg, at du holdt så meget af? Min far og mig, vi dyrkede ham meget, da jeg var barn. Det var den der lille, almindelige mand i jakkesæt, du ser på gaden. Og som netop havde den der absurde humor. Ja. Sorte, mærkelige, gnækkende humor, som sad inde bag det hele. Værsgo. Nej, Thomas.
en Jørgen Ryg-plade. Ej. Ej, hvor er jeg glad jeg for håber, det. Du er, har pladespiller. Tusind tak. Selv tak. Nej. Ingen årsag. Nej, men... Det manglede sgu bare. Nej, det... Det kunne han også have sagt. Det manglede sgu bare. Nå ja. Ej. Jeg kender ham ikke så meget, men ved du hvad, skuespiller. På fredag skal jeg mødes med hans kone. Han har jo en enke, der hedder Birgitte Ry. Nå ja. Og hun lever stadig og er lidt over 80, og hende går jeg ture med. Fordi efter jeg lavede min forestilling nede på Liva om Jørgen Ry, så kom hun og så premieren, og så har hun bare... Så hun bare har jeg mødt hende og spist stjerneskud og sildemad om en. Nej, hvor er jeg glad for den. Hvad giver det dig, når publikum griner? Jamen, det er både skræmmende, men også vidunderligt. Ja, det er vel mest vidunderligt. Ja. Ja, men altså, jeg kan sige, altså 1400 mennesker, der skriger og griner, det lyder altså af noget. Ja, det kunne jeg godt forestille mig. Og så man kan ikke komme til med sin næste replik. Man er nødt til at vente til det her fortoner sig lidt. Og nu spiller I herude. Ja. Og du har din egen parodi på Irma-pigen. Jeg har min Irma-pige. Ja. Og jeg har min sønderjyske pige, der synger en sang. Og hvad er det for en sang? Ja, det er en guffesang. Er det en guffesang? Ja. Nå. Det er det altså. Er det så på sønderjysk? Ja, lidt. Ja. Det er... Folk tror, det er noget værre noget, men de guffer bare det store sønderjyske kaffebord. Så det er slet ikke så slemt, som folk går og tror, men altså... Folk med sjofle tanker, ikke? Ja. Kan misforstå alt. Så er alt gjort klar til forestillingen. Her står min Irma-kurv. Nå ja. Og så laver vi et herligt nummer med Jørgen og Kirsten over fra Radio Viborg, der kommer og synger. Okay. Der synger en sang, der hedder Hvem er det, der tager os under sine vinger? Inger. Vi skal jo også grunde af med den her rap. Ej. Og den kommer her. Det var alt for i dag. Tak skal I have. Se med næste gang og syng med på denne sang. Baron Backstage. Bodil Backstage. Baron Backstage. Bodil Backstage. Backstage med Bodil. Baron Backstage. Bad boy. Ja, backboy. Slimme dreng. Nej, men... Ja. Nej, men det var herligt. Ja. Hold op, mand. Det er godt med den rap. Ja. Rap time. Det giver noget med det der rap. Det gør det altså. Ja.